Vores sidste taler, det er Ejr Fogh, formand for Trygge Frihedsselskabet. Tak. Vi er her i dag for at mindes Samuel Paty. En lærer, som passede sit arbejde og tog sin lærergerning alvorligt, og som blev myrdet af netop den grund. Mordattentatet på Samuel Paty er ikke bare et attentat på en uskyldig mand på vej hjem fra arbejde. Det er også en advarsel til alle lærere og undervisere. En advarsel om, hvad der kan ske, hvis man ikke underlægger sig islams særkrav, men står fast på friheden. Ytringsfriheden ikke mindst. Danmark har også en slags Samuel Paty. Den anonyme lærer på Københavns Professionshøjskole, Charlotte. Hun skrev i sympati med Samuel Paty på Facebook, at hun fremover ville lade Muhammed-tegningerne indgå i sin undervisning. Det fik hun så mange volds- og dødstrusler for, at hun i dag lever på hemmelig adresse og har sin egen PET-kontakt. Når vi i dag mindes Samuel Paty, så er det vigtigt ikke at gøre ham til en helt, for det var han ikke. Samuel Paty var lærer, og han passede sit arbejde. Og det er der i sig selv ikke noget heltemodigt i. Heltemod fordrer, at man bevidst sætter hensynet til sig selv til side og risikerer sig selv for at hjælpe andre. Det gjorde Samuel Paty ikke, og det gjorde Charlotte heller ikke. De passede samvittighedsfuldt deres arbejde i tillid til, at de kunne udøve lærernes særlige gren af ytringsfriheden, nemlig metodefriheden. Og de blev begge slemt overrasket over, at det ikke længere er muligt. Paty blev dræbt, og Charlotte måtte bøje sig for voldsmandens veto. Samuel Paty og Charlotte repræsenterer noget andet, og noget, der er langt vigtigere end enkeltstående heltegerninger. De repræsenterer den vestlige dannelses- og uddannelsestradition, og de frihedsrettigheder, som vores dannelsesidealer hviler på. Og de er begge, hver for sig, lysende eksempler på demokratisk dannelse og sindelag. De er i tilgangen til deres undervisning forbilleder for os alle, og derfor er angrebet på dem særlig alvorlige. For når lærere som Paty og Charlotte angribes for at gøre deres arbejde, så er det vores frihed og vores uddannelses- og dannelsesidealer, der angribes. Da Stefan Hermann, Charlottes rektor, i søndags modtog Trykkefrihedsselskabets Sappho-pris, sagde han noget meget vigtigt, nemlig at vi i Danmark har meget svært ved at håndtere magt fra grupper i civilsamfundet. I en demokratisk retsstat vil magten naturnødvendigt komme ovenfra, fra staten. Vi er fortrolige med og vant til at rette vores utilfredshed og vrede mod magthaverne opad i systemet. Vi er ikke vant til eller opdraget med, at overmagten kan komme fra grupper i civilsamfundet. Og slet ikke grupper, der i en række andre sammenhænge betragtes som udsatte minoriteter med særlige behov. Så når vi står over for den ultimative magtudøvelse, nemlig truslen om vold fra en minoritetsgruppe i civilsamfundet, som trumfer den overmagt, vi ellers har indrettet os på, så står vi famlende tilbage. Og det gør staten med skam at melde også. Derfor er dagen i dag og markeringen af årsdagen for mordattentatet på Samuel Paty særlig vigtig. Den skal minde os om, hvad vi har på spil, og hvad vi risikerer at miste, hvis staten, politikerne, myndighederne og de faglige organisationer, der skal sikre lærernes faglighed og arbejdsvilkår, ikke griber ind og sikrer lærernes uddannelsesfrihed og metodefrihed. Det er nemlig ikke kun lærerne, der er truet, men den fremtid, de er sat i verden for at uddanne, og dermed i sidste ende vores frihed og åbne demokrati. Æret være Samuel Patys minde.